Jeg hedder Jessica, og jeg går i 9. klasse på Ellemarksskolen. I uge 43 har jeg været i erhvervspraktik på Køge TV. Egentlig tror jeg ikke, at det er den journalistiske eller filmiske vej, jeg vil gå. Men derfor synes jeg, at det var spændende at snuse lidt til alligevel. I løbet af ugen har jeg mest fulgt med ud på forskellige optagelser og interviews. Og det var alt fra HB Køge sportschef Per Rud og optagelser i tøjforretninger til en optagelse om en ny biobenzin baseret på halm. En af samtaleemnerne hos Køge TV handlede om, hvem der ville vinde Køge iværksætterpris 2010. Køge TV var nemlig selv en af finalisterne, og den anden finalist var sjovt nok deres revisor. Jeg sagde faktisk, at Køge TV ville vinde, men de andre troede mere på revisorfirmaet EQT. Så jeg var med Jønne nede hos EQT og lavede nogle optagelser, før vinderen blev offentliggjort. Det var sjovt at se alle de mærkelige måder, han filmede på. Som de fleste nok ved nu, fik jeg jo i al beskedenhed ret. For Køge TV vandt iværksætterprisen 2010. Det har været super spændende at følge med i, hvordan sådan en uge foregår. Og jeg er sikker på, at der nok er noget, jeg kan bruge derfra, selvom det ikke bliver den journalistiske vej, jeg går.